I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver et heavy metal gækkebrev. For at lave gækkebrevet, så skal du bruge en blyant, en saks, et stykke papir, en bog og en tablet. Allerførst, så skal vi lige folde papiret. Starter med at folde det på den lange side her. Det er vigtigt at folde det så præcis, som man kan. Og en gang til på den korte side her. Sådan. Til heavy metal, der er det selvfølgelig rigtig vigtigt at have en fed heavy guitar. Sådan en kan du se nedenunder videoen. Hvis du trykker på linket, skal det gerne se cirka sådan her ud. Vi er nu klar til at folde papiret ud og få tegnet gitaren over. Så prøver jeg sådan at dreje papiret lidt og se, om jeg kan få den sat på i en sjov vinkel. Og så er det vigtigt, at vores midterfoldning her, den går helt op til kanten af den elgitar, man har fundet sig, som man gerne vil tegne. Og så lægger vi bogen på, og den bruger man til at holde papiret godt nede mod tabletten med. Man kan jo ikke røre ved sin tablet samtidig, fordi så kommer man til at flytte på billedet. Sådan. Nu kunne jeg tænke mig også at få nogle publikummer med til min heavy koncert. Og til en heavy koncert, der har man et håndtegn, som man bruger. Det her, det kalder vi for metalhornene. I kan finde et billede af håndtegnene nedenunder videoen. Så er vi færdige med at klippe gækkebrev. Nu mangler vi bare at skrive en tekst på det. Og i et gækkebrev, der har man jo en tekst, der rimer, og ens navn det er væk. Men når man skriver en heavy metal tekst, så er det tit noget, der er sådan lidt uhyggeligt. Så derfor så vil jeg prøve at kombinere Halloween og påske her, når jeg skriver min gækkebrevstekst. Et spøgelse tog mig i sin sæk, og samme dag mit navn blev væk. Nu søger jeg en heavy fan, der navnet på mig gætte kan. Husk at sætte streg for hver bogstav i dit navn. Sådan, så er gækkebrevet færdigt. Hvis du har lyst, så kan du også klippe det op på et stykke papir med en anden farve. Så kan det komme til at se sådan her ud i stedet for. Og hvis du ikke har lyst til at lave et heavy metal gækkebrev, hvis du for eksempel har nogle bedsteforældre, der er nogle gamle hippier, ja, så kan du også finde nogle andre tegn neden under videoen her. Hippier, de var glade for at bruge det her peace-tegn i stedet for, og så var de glade på at spille på akustisk guitar. Og husk nu, at det her, det er bare det gækkebrev, jeg synes, jeg havde lyst til at lave. Du skal bruge din fantasi, og så skal du lave lige præcis det heavy metal gækkebrev, som du har lyst til. Ha' en rigtig heavy påske.